Et folkens, en dag med VVS, man er freaking fucking tilbage, mand. Lad os komme i gang, mand. Jeg har snydt lidt. Jeg har lavet gulvvarmen hernede. Den har jeg lavet. Jeg har sat for delerørene op og samlet det her på dem. Men vi skal lige lave rørene fra gaskedlen og ned til. I kommer også til at komme med ud, når vi skal lave aftrækket til sådan en. For det har jeg faktisk ikke vist før, hvordan man laver aftræk til en gaskedel. Så det vil jeg også forvise, at man bare ikke i dag, fordi jeg har altså ikke så meget tid i dag. Jeg har også nogle andre ting, jeg skal nå. Men som sagt, vi skal lave fra fordelerør til gaskedlen. Så det er en lille hyggeopgave. Det tager et par timer, så er vi færdige igen, og så er vi ligesom ud af døren og videre. Ja, det er bare fedt, mand. Det er fedt at være tilbage, mand. Ikke også? En dag med VVS, mand. I har simpelthen tigget og bedt mig alle sammen om det. Nu kommer det fandme, ikke også? Så skal I se, må se det. Ikke også? Så skal I like det, dele det, you name it. Gør hele lortet, mand. Det bliver så fedt, det her. Og jeg har nogle flere ting i støbeskeen, så det ikke kun bliver de der salgsvideoer for de forskellige sådan noget. Der kommer også nogle flere. Jeg har nogle andre nogle på bedding også, så jeg slipper altså ikke for dem. Men jeg kommer til at vise jer ud i verden, hvordan tingene fungerer. Kommer ud og bliver beskidte igen, vi kommer i gang, vi skal bare derud af, ikke også? Men som sagt, i dag der handler det om lige at få lavet de her to rør op til gulvvarme, fra gulvvarme til gaskedel. Og så er vi sådan set færdige for i dag, for så skal jeg videre til noget andet nu. Så lad os lige begynde at få fikset de der rør på. Det som jeg snakkede om, det hele det handler om, det er sådan set bare, at vi skal videre herfra på den tid her. Og bare fat i de to heroppe. Så det er ikke fordi, det er så meget i dag. Vi skal sådan set bare lige op og få der. Så er vi sådan set færdige. Vi skal selvfølgelig også lege med lidt lækkert værktøj i dag. Det slipper vi sgu ikke helt udenom. Selvfølgelig. Der er altid lige en lille arbejdskondi. Det kan vi sgu godt lide. Men lad os lige få skruet det her fra hinanden til at starte med. Og det er jo som sagt, det er en brugt gaskedel, som kunden har valgt at købe og få sat op, fordi at de ikke helt var klar til at få en varmepumpe nu. Men nu må vi se, om det kommer med tiden, om de ikke bliver overtaget til en varmepump på et tidspunkt alligevel. Så sådan er det. Men vi splitter ud fra en ende af. Folk, de skal tyre spænde tingene så meget, at vi skal ud og have fat i en rørtang. Det er simpelthen i orden. Nå, det er kun en 3/4 tom. Så fik jeg rørtangen. Og jeg tager lige vinkelsliberen med, hvis du skærer et eller andet. Man ved aldrig. Der er noget at gøre, end at bare tage den op under selve kæden, og så må vi se, hvad vi kan gøre bagefter. Heldigvis så sidder der en union heroppe, hvor man lige kan skrue den af. Eller en forskruning. Læg pakken, så jeg lige skrue den af, så lidt nemmere at arbejde med den her nede på gulvet. Og jeg vil gerne passe på det her, fordi det er noget, som sagt, det er en brugt noget, og det er ikke så nemt at få fat i de her ting her. Det er en Fishman-kedel, så kunden har købt en god kvalitetskedel. Og selvom den er brugt, så er det en god kedel. Den er ikke allerede et par år gammel, så det er jo fordi alle har skiftet til varmepumper, så kunne de få en billigere gaskedel af en god kvalitet. Og jeg råder dem simpelthen til at tage en Fishman, fordi det er noget af det bedste, ikke? Det der tyske Weiland, det er de
det fungerer sgu ikke så godt. Det synes jeg noget. Jeg synes det er noget B. Eller sådan. Det er ligesom der er nogle til franske biler, andre til tyske biler, og ja. Vi ved jo ellers godt, hvad for noget der er kvalitet, og hvad for noget man bare køber for, hvis man bare skal have noget at køre i. Og den er ellers lidt med gaskedler. Nogle er til Vejland, og nogle er til Fisman. Det er jo begge to tyske gaskedler, men jeg synes lige, at Fisman den kører lige den tand bedre. Første overgang af. Tænker jeg, det gik meget godt. Jeg tænker, vi tager den anden på den samme måde. Der er også en pakning siden af. Jeg har ikke nogen, jeg har ikke flere pakninger tilbage derude, så jeg skal lige, der skal jeg lige have fat i nogle pakninger, jeg har ind næste gang. Jeg tænker også næste gang, det er der, hvor vi får samlet aftrækket. Og så vi se, hvornår vi får lavet gassen herinde også. Der er også som sagt, gasmålerne er ikke ankommet endnu, men når den kommer, så bliver gassen også monteret. Jeg prøver dog lige i dag at se, om jeg kan få bukket røret lidt rundt, sådan så det passer. Men nu må vi se. Til at starte med, så vil jeg bare gerne have lavet det her. Jeg kan ikke huske, hvor meget af det I jer, der ikke har set med, så som sagt. Når vi pakker, så er det vigtigt, når vi har de gamle her, vi pakker på, at vi lige får renset det gamle pakker her ordentligt, så vi har en frisk en frisk start, og kommer ordentligt videre. Og så er det vigtigt, at vi får rejfet vores gevind herinde, så vores pakker har noget at hænge fast i. Det gør vi lige ved at pakke papegøjetangen og lige vride rundt her. Og det gør jeg selvfølgelig også på den anden her. Så er de to pakket, eller ikke pakket, rejfet. Så har vi vores pakkegarn og vores stalpe. Det er bare hestehår, det her det er lavet ud af. Lægger vi den rundt her, og sørg for, at vi kører med uret ind i gevindet. Så stille og roligt får lagt det med rundt. Så kan jeg godt lide, når jeg lige er færdig her. Kører lige en omgang her, uden der er noget på. Så tager vi vores pakksalve. Det var den nye. Vi har en gammel en her. Og det har været koldt i bilen, fordi jeg kan mærke, at den er sådan halvfrosen. Det var også kun 3 grader i morges, da jeg kom ud i bilen. Som sagt, så ligger salven der. Så tager man bare sine fingre og kører rundt her stille og roligt. Sådan så at helt garnet det bliver smurt godt ind i salven. Så vi pakker den. Så tager vi vores overgang. Sætter vi på her. Og det er jo så simpelt. Du er da spændt til i hånden. Så tager lige rørtangen, sætter på her. Så tager vi lige vores papegøjetang. Så sammen her. Så spænder vi bare. Og så er den sådan set spændt sammen og klar til at vi får monteret den. Så lad mig lige, jeg får lige lavet de sidste tre pakninger, der skal laves, og få skruet dem sammen. Og så viser jeg, hvordan vi begynder at lave rør. Godt. Så blev vi klar her. Jeg fik monteret overgangene herpå og herop. Og den inderste her, det er returen. Og den sidder herop. Så jeg tænker ellers, at vi må køre op her, slå slag hen her, slå slag op, og så ind på den her over.
Og det kan godt være, det kommer til at køre sådan lidt skråt sådan lidt ind her og sådan lidt. Det finder vi ud af. Den anden her tænker jeg bare, skal køres op ind her. Ind. Og den skal også nok også køres lidt skråt hen. Så det skal vi nok få til at falde sammen. Så jeg siger det. Kommer vi lidt for tæt på? Kommer vi sgu for tæt på der. Så vi starter lige med at skære en stump rør. Og der har vi selvfølgelig vores super lækre rørskær fra Milwaukee. Den er virkelig blevet glad for. Den bruger jeg til stort set alt, hvad jeg laver. Når jeg skærer rør. Den er lidt langsom, men det går nok også. Sådan, og så skal vi lige have afgrattet den. Det bruger vi bare vores kniv til her. Det er en anledning. Det er ikke så hårdt, det rør her. Afgrattet. Skal vi den ned i her. Bum. Der har vi vores vinkel. Bum. Så tager vi lige vores tommestok her. Og prøver lige at måle heroppefra. Der. Du skærer et stykke på 40. Og som sagt, ja, den er langsom, men den fungerer fisk godt. Satan, fars guld. Bum. Afgrat. Vind om. Afgrat. Bum. Så tager vi lige hurtigt her og vurderer situationen og siger, vi skal sgu bare ind her. Den kan vi godt lave på øjemål. Undskyld mig. Bum. Så tager vi lige den her igen. Og skær. Og så ved vi jo ellers, at jeg lavede den her, den er der, hvor den skal være, så den giver den lige en lille nyk heroppe, for lige, bare lige, så bliver holdt fast. Jeg tager vores vinkel her i bunden. Og holder på, bum. Og så kan vi sådan bare måle mellem de to stumper her, hvor langt den skal være. Det er sgu da nemt at være VVS'er, hva'? Vi skal bare have en stump på 8. Og vi kan så godt afgrætte den ene med det samme. Og så er vi klar til at skære. Det her. Og så skærer vi bare igen og igen og igen. Det er bare derudad. Igen, den afgrætter vi også lige. Det er bare for, at vi ikke får alt det turbulens her inde i vandet, som der så slider alle vores rør ned. Og vupti, så er vi sgu næsten lavet returen allerede. Så jeg har lavet det ene rør, det er
super nemt. Så imens vi har fat i det, så får vi spændt det, og vi får det presset med vores dejlige presmaskine, en M12 presmaskine fra Milorca. Den presser super godt. Og den er dejlig at bruge. Den har vi lige stående herovre i kassen. Og så er det bare at presse derud af. Ja, I skal da lige close up og se, hvordan det er, når man presser. Så vi tager bare vores pressemaskine, sætter på her. Længe nemmere er det ikke, og så... Bada bing, bada bum. Så fik vi sgu presset, stum rørt. Så nu er det bare videre til fremløbet, som er sidder. Den sidder herovre, og skal gå på den side her. Og den tænker jeg, den laver vi nogenlunde det samme stunt med. Bare lidt længere rør. Der kan vi godt starte med lige måle. Se, vi laver sgu en stum rør her. Den er, kan være 15. Bare for at vi lige får lidt afstand på. Der er jo også noget, der hedder isolering, så det skal vi også have på. Jeg bruger kun min kniv, fordi jeg synes, jeg har glemt min afgrat derhjemme. Men det skal jo gøres. Bum, det. Bum. Bum, en vinkel. Bum. Så får vi lige målt den stump rør ned her. Den skal cirka være 30. Skal vi sgu lige give den en lille... Vi siger... Vi laver den sgu 33. Så har vi lidt at give af. Og det her det med at bruge kniven til at afgrætte med, det havde jeg aldrig nogensinde tænkt over før, til jeg faktisk havde en kollega. Det er faktisk en kollega, jeg faktisk snakker lidt med stadigvæk, nede fra Dansk VVSA. En, der hedder Henrik. En gammel tos, men han har styr på sit arbejde. Og jeg kan utrolig godt lide den mand. Pis flink. Han viser mig lige at bruge min kniven for helvede. Hvis du ikke har andet, så brug dog din kniv. Og det var jo fuldstændig rigtigt. Han er også blikkenslager af den gamle skole, så han ved, hvad han snakker om. Thank you.
skærer vi lige en gang til. Og så er vi sådan set færdige med at lave vores temperatur. Så skal jeg lige have sat nogle prøver på hernede, bum bum, og så skal vi nok lige skal vi nok også lige have fyldt vand på, hvis det kan lade sig gøre. Det håber jeg. Hvad skal den her satan være? Den skal være 6,5. Hold nu kæft, man. Første fejl i dag. Nu må vi sgu lige tage os sammen. Det der, vi sgu lige en streg, så det er lidt nemmere. Så ser vi, hvad vi laver her. Der blev den sgu fat igen. Og som sagt, det er bare et hjul herinde, der kører rundt. Og man ikke i tvivl, når den er skåret den. Så jeg siger, så gør den sådan. Og den afgrader vi selvfølgelig også. Så skal vi så bare have den satan ind imellem. Og så er det don-don. Don-don billion-gon. Så. Er den også på plads? Så skal vi sådan set bare have den presset. Og det så vi lige for den. Ja. Så er den presset, og den er fastgjort, så får vi spændt den her ned. Sådan der. Vi giver den ikke mere. Så har vi sådan set lavet temperatur ned til gulvvarmen. Så nu skal vi bare sætte nogle ender på herude, og så skal gasmanden bare forbi og lave sin gas. Jeg tænker, at den kan køre pænt op her. Og lige slå udenom her og køre ind til her. Så skal vi selvfølgelig have noget afløb, og der skal laves noget vand og sådan noget. Men det tager vi lige om, eller lidt senere. Vi har også lige noget aftræk, vi skal lave. Men det bliver som sagt ikke i dag. For jeg har sgu ikke så meget tid tilbage i dag. Så jeg har noget very important stuff, jeg skal. Det skal I selvfølgelig nok blive informeret om også. Og som sagt, der er nogle rigtig sjove ting, der er på vej i støbeskeden, så
Bliv ikke bange, mine kære fans. Der skal nok komme masser af content på. Den der kan vi selvfølgelig ikke få ud så nemt. Hvor lægger jeg så min gode vand og snavser henne? Den ligger helt herovre. Kender I bare det der med, at der sidder bare noget, der sidder pissehamrende meget i vejen. Altså, i det tilfælde så er det lige en rørbase sat på i sidste uge, bare lige for at holde på noget af det her. Og den har selvfølgelig ikke lige fået skruet af, vel? Så den sidder i vejen. Så vi skal bare lige have sidste haner og det sidste overgang ud, og så skal vi have sat de andre overgange på, som der kommer med fra væggen af. Et stykke ud. Overgang. Bum. Så får man sådan set her fra vagen på med. Hvad er den smart. Der sidder en pakning her på. Den spænder man bare ind til, og så sætter man den her omløb og spænder man til. Og så er man sådan set samlet det. Det samme vi bare sådan på den her måde her, det er, at vi tager vores overgang. Skruer ind i her. Vinder sådan der, så kommer den. Når den er spændt til der, hvor den skal sidde. En op, en ned og en ud inden. Tager vores omløber her. Og spænder ind. Sådan så vi spænder pakningen godt ind, så den sidder ordentligt fast. Bups! Og så er den sådan set tæt. Så skal vi have nogle overgange i, selvfølgelig. Vi skal selvfølgelig have en aftapningshane. Vi skal have en prop på. Og vi skal have en udluftningsskrue i. Og vi skal selvfølgelig altid have udluftningsskruen siddende i toppen. Det giver næsten sig selv. Aftapning sætter man altid i bunden. Medmindre andet er påvist. Og de her, det er altså bare noget lort. Det er sådan nogle små overgange her, de... Ja, vi sætter nogle ordentligt på. Af med den. Og vi hænger på med det, på med låget. Det ved jeg til her. Åh, der sad ikke pakning på. Den skal vi lige pakke selv. Den her, der sidder pakning på, så den kan vi sådan set godt skrue i. Så lad os lige få pakket den her. Så tilbage lige om lidt. Godt, så fik jeg pakket den. Så skal vi lige skrue den lige herop.
Og det er ikke meget plads, der er her. Så fik vi lavet den her, så nu skal vi sådan set bare lige have efterspændt de sidste ting her. Og det er jo bare et eller andet sted, det er jo bare derude af jo. Bum. Så er der lavet en påfyldning og en udluftning, og så har vi sat en prop på. Så får jeg lige banket op på den her, og så tager vi lige en slutten snak om, hvad det er, der skal ske herinde. Og så tager vi hoppe videre i dagens program. Så vi ses lige med lidt. Nå, folkens, som I kunne se, så var det bare lige en hurtig opgør det her med at lige lave nogle små stumperører. Få lavet nogle ender til, sådan så de er tilpasset. Det næste projekt, vi skal have i gang i, det er at få lavet aftrækket til det. Og vi skal have lavet fyldende vand på. Vi skal have lavet et gasrør. Jeg ved ikke lige, om det bliver mig eller min kollega, der kommer ud og laver det. Jeg ved ikke lige, det finder vi ud af. Og starte det op selvfølgelig. Så er vi good to go. Og så er det et eller andet sted bare videre. Men indtil videre, fra nu af, så vil jeg gerne takke. Det var den opgør, jeg lige vil vise jer hurtigt. Og som sagt, en dag med VVS, man er fandme tilbage, man. Der skal satme laves noget content nu. Jeg er tilbage fra min sygemeldelse, så jeg er tilbage på fuld tid jo. Livet skønt, det er bare det ud af. Der skal bare arbejdes. Og som sagt, der er nogle rigtig store ting, så er i vente. Og I skal glæde til det. Det bliver mega fedt. Ja, i morgen. Der skal jeg med den kære Gex ud og filme til Simba-prisen. Så jeg håber, at jeg får lagt den her op i dag. Det skal vi både gøre i morgen. Eller i morgen skal vi sætte op. Og så skal vi her i onsdag skal vi filme til det hele. Og så er jeg tilbage på pinden og lave noget igen torsdag, fredag. Så det bliver pissefedt der. Og så husk nu, at vi har lige stadig den der 1000 subscribers knap der. Den må I fandme gerne lige hjælpe dig op. Fordi at lige snart vi når de 1000. Så er der fandme polering til en af jer derude. Super fantastisk dejlige følger derude. Ikke også? Som sagt, ikke en varevogn, men en personbil af en art. Kan I have det fantastisk derude? Godt derude. Like, subscribe. Vi ses.